dig. Tak. Det er en vigtig kamp, så vi skal mærke opbakning overalt her på Træforpark. Vi er en af de
svært at byde velkommen til afslutningskamp her på Trefors Park. Nu står de to hold, der er i spilgangen til at komme ind sammen. Velkommen til Brøndby og Rejse og give en stor hånd, for her er...